jeg zoomet ind i en video, hvor jeg fortæller om kat. Fordi jeg skal have en kat. Så kom med og se alle tingene. Herinde gemmer mit hamster så et eller andet sted. Ja. Jeg skal lige finde hende bagefter, fordi jeg ikke set hende en dag. Eller så, men ja. Den første ting, den har vi købt, og den har bamsen med, den har bare lige lånt den i brun. Fordi vi skal have en handkat, og det er det dejligste. Ja. Her har vi noget legetøj, og vi har købt sådan en her, eller har jeg i hvert fald købt, i normal til 16. Og jeg tror, der er lidt duft i den her. Uden hele budet. Sorry. Og indtil videre skal den hedde Bumle. Bumle, ja. Inden vi hopper helt hen til legetøj, så har vi også købt sådan en her til kattebakken, fordi vi gider ikke have det der sand over det hele. Og den her en lille mus har vi købt, der kan rasle lidt. Og sådan en her kugle. Og sådan en her hvid en. Den har sæk her med en lille fjer og så en lille kugle. Sådan en her pink en. Og den her bold, der ikke siger noget. Sådan en her mere i orange og gul. Sådan en her lidt stor en. Ja. Sådan en her. Sådan en her. Sådan en her i brun og beige. Sådan en lille en i, og sådan en her, og en mus. Sådan en her, der kan sige noget igen, en af de kugler. Den her er stor, og de har lille små. Sådan en trum her. Okay. Sådan en her, vi har fået af Katrines mor. Og sådan en her, sådan en. Og sådan en her i orange, med lidt tyndere.